Den her Morgan er så grim, at den bliver sejere. Ja, den ser fed ud nu. Oh god, den lyd. Nej. Det er sådan en høj piv-lyd, ja. Der er ikke nogen opgradering til hænderne. Hvad med fødder? Nej, våben. Ja, for dalen, der er en bedre spytter. Det gjorde ondt, nej. Jeg forestiller mig, at jeg er lidt ligesom at rive et overskæg af. Ja. Se, kan vi, er vi stand til at slå? Nej, så lad os få noget, der kan slå. Der. Sæt det sådan herude. Og så drejer den en smule til siden. Og er vi stand til at vippe det? Ja, det er vi. Så drejer vi det igen. Og så sidder det sådan som en klo ovenover. Det ser sejt ud. Yeah. Er vi klar til at sende Ole Pedersen afsted igen, eller hvad? Ja. Ud i så verden. Så siger vi farvel til Lille Æg og siger goddag til Ole Pedersen. Hej, mit navn er Ole Pedersen. Jeg var tidligere det ikke. Nej, så skal vi til at flytte. Nej. Nej, hvor sød den er. Bye bye. Jeg kan godt lide, at den bliver tilbage. Ja, det er mor. Eller os. Ja, det er jo rent faktisk os. Vi blev ikke genfødt jo. Vi lægger et æg jo, så det må jo være os det der. Jo, så sød. Er du sød? Nej. Nej, jeg er en lille røvhul. Lær mig nye tricks, mor. Nej, ikke de tricks, så står det med. Nej, escape. Det er ikke sådan, du kommer videre. Jo, men hvis vi ikke gør det, så bliver de sgu ved med at gøre det. Så jeg synes lige, vi skal have en af dem her med, før vi rejser videre. Det bliver nok alfaen, kunne jeg forestille mig. Syng for mig. Piu piu, piu piu, piu piu. Au, au, au. Skal han bedre måde til at synge? Yay, dans. Eller, bum, tj, der er ikke på en anden måde, man kan blive venner på. Nej. Det blev nødt til at charmere på dem. Jeg synes, jeg så et stort skelet herom. Ja, ja, det gjorde jeg. Nu er I fyrer ikke sure på mig, vel? Nej, I er bare forvirret. Ligesom Mickey. Ja, der står vi også lige, skrid I lige, så når vi lige har stødt kammerat her. Den ej, kan du lige holde op med det der? Nu skal ikke tvinge til at slå jer ihjel, jo. Ja, vi har fået en ny hånd. Eller en hånd på benet, og en ny dør, ikke? Jop, jamen lad os komme videre hen til vores nye redeskalle. Så nu kan vi bare klikke der og læne os tilbage. Imens kan jeg se en hund, der går på en skildpadde. Dem her skal jeg altså lige se. Ja, de er døde. Spyt! Død! Lad os se, var det en alfa? Åh, der var den. Dræb ham der. Og død. Enten var det der meget spøjs væsenlyd, eller også så tror jeg lige lyden glitchede. Der laver være sådan, en lyd. Er du der nu? Mig? Ja. Ja. Jeg synes jo nok, at det er lidt sådan noget. Og vi har fået et nyt våben. Åh, oh, de er da ikke særlig glade for os. Skal vi angribe, eller? Nej, jeg synes lige, vi skal vente lidt. Åh, oh, krydderigejsen, jeg vil lige prøve den. Wee! Jeg fatter ikke, jeg lavede sådan en gang. Altså, det er mig, der har lavet en af dem her. Okay. Ja. Du kædte dig. Prøv lige at se den. Den er smuk. Det ligner...
Det ligner en malingsspand brækkede sig ud over et menneske eller sådan noget, der var muteret. Ny. Yes! Det er Simon! Ja. Simon hype. Pigdyr. Hvad? Og jeg sagde... Nå, den! Déjà vu, du har opdaget noget, du skabte i dit eget spil. Seriøst. Det kan jeg godt huske nu. Jeg kan godt lide, at den står sådan noget lidt ryster, som om den prøver at humpe mig. Du er sgu da en klam skiderik, ja. Fuck dig, altså. Hvor god er den til at slås? Jeg kan ikke se. Jeg kan ikke... Åh, oh, sådan der. Okay, den er to i alting. Det er jeg ikke, så vi tror, jeg tror lige, at vi lærer ham værre. Nå, den nye redder lige over den her bakke her. Jo. To victory. Klar til dansen. Og sikke et brøl. Tramt, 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 tramt. Danse. Magi. Jeg siger bare, hvis det er jorden, så vil jeg altså også gerne vide, hvordan jeg laver det magi. Det er så sejt ud. Nå, lad os få det nye del her. Og nok også få et eller andet at spise. Nej, vi fik en fjer. Ja, det er og et våben. Hvem er og endnu et våben. En bedre slå. Ja. Og hvad er det andet? Hvad var det andet? Gå nu væk, der er det altså. Jeg har set det. Lad os lige hygge os lidt. Og det var en bedre spytter. Ja, lad os have lidt sjov i gaden, baby. Jeg elsker bare, når man slår spurt til, mens den gør det. Det ser bare så sjovt ud, når man bare spurter rundt på så kort en afstand. Poink! Jeg var uden for redden, Marke. Vi ramte forbi. Vi ramte forbi toilettet. Har du prøvet det? Ja, det har jeg faktisk. Der var på et tidspunkt, hvor jeg ikke havde opdaget, at der var låg på toilettet, og jeg gav ligesom slip på tisset, før at, jeg ligesom opdagede det. Åh oh, ja, det har jeg. Det kunne ikke lide, hva'? Hvad med dem her? Nej, det er en bedre version. Jamen, jeg kan ikke købe den bedre version. Jeg har for lidt penge. Så mindre du har lyst til at snyde, så kan vi selvfølgelig gøre det med det. Plip. Okay. Og så har vi lige brugt 3 timer på at skaffe flere penge. Vi kunne måske også skaffe den noget bedre stormangreb, vil lige. Selv lige den. Shit. Vi kan sælge halen. Det er bare en sniger. Så den må jeg sådan set ikke bruge for. No. Okay, bare selv. Så prøv at se, om du kan få fjernet det slår der. Og så kan du få måske købe den bedre. Slør. Slår. Nå. No. Nej. What the fuck? Ja, vi får en lige igen. Han kan sidde her bagpå. Ej, det er så dumt. Sådan der. Eller måske... Kom her. Heroppe. Nej, det er så dumt. Nej. Okay, hvor vil du så have den? Der. Så beholder vi den der. Hænder. Næh. Okay, fuck, stinker. Altså, han skulle det op med at skide så meget. Det er svært. Ah, så skrumper vi den lidt. Det bliver sådan. Det er lidt spøjst ud, men det er også lidt svært at placere den her, synes jeg. Har nye fødder, lad os prøve at se, om vi har råd til dem. Nope. Ny mund. Har vi råd til ny mund? Nej. Det har vi heller ikke, fuck os. Men vi skal bruge munden så her. Men vi kan dog købe os et par vinger. Let's do it, bitch. Swing. Yeah, baby.
Vi kører bare den nye en. Vi kører den med penis. Ej, det gør vi så ikke. Vi kører den ind med Ole Pede. Jeg vil lige vil sige Ole Penisson. Nej, vel. Jo. Og så den der dinosaur ting der. Og se den. Uh-huh. Og så bliver vi til det her. Og kan nu flyve. Miki. Uh-huh. I believe I can fly. Kan du? I believe I can touch the sky. Det kan du så ikke. Nej, det kan jeg så ikke. Det kunne sjovt, hvis man kunne hacke det, så man kunne flyve sig. Åh, der kom allerede nye vinge. Yay, øj. Yay. Noget, som vi aldrig nogensinde kom til at bruge. Og det var endda et skide grimt et. Det gode ved vingerne er, at du hurtigt kan komme op ad bjerge, og jeg behøver så gå udenom den. Hej. Men det er lige noget, jeg har bygget også. Jeg tror, jeg kalder det gyngedyr, hvis jeg skal være helt ærlig. Nå, benkrykke. Skal jeg slå den ihjel? Prøv lige at kigge på vores sides ting. I kan godt gøre det, men I kan også blive venner med den. Dræb. Okay, er den grim eller ikke? Dræb. Vi dræber den. Nå, så er den måde, den bevæger sig på. Nu spørger den bare totalt ud. Du er ind ned mod mig! Undskyld, jeg skulle lige skide lidt. Så var det ikke ansiddet på den, så virkelig ud som om den skulle skide. Au! Fuck dig da. Ej, har du da lige lidt værd? Ja tak, så kører chefen her. Jeg skal så meget have et stormangreb. Kan vi vende i skide? Jeg siger mange tak. Oh god. Åh oh god, det er ikke godt. Vi bliver lige nødt til at æde ham. Æde ham for helvede. Hvor er den sidste? Vi mangler en mere. Aha! Wow! Wow, de er begravet ind i jorden. Det tror jeg ikke. Au, du skal sgu ikke forgifte mig, din lille benlort der, altså. Puff. Kan du huske, hvad der sker, når jeg går for langt ud i vandet? Ja, så blev spist af sådan en lille monster. Ja, jeg har faktisk lyst til at se det igen. Er der ikke sådan noget vand i nærheden? Hvis vi går den vej, så kommer jeg også forbi en ny art. Ja. Fandet i bjerge. Hey, how's it going? Det er en af vores, er det ikke? Nej, det er lavet af en, der hedder Basse Barm. Skal vi være venner, eller... Og så bare ignorere dem til en start. Nå, det er dem der, kan du huske dem? Nom-nommerne. Okay, så luttet. Ja, det er det ikke. Nå, jeg vil lige have gensyn med det monster der, så... Så jo, der kom den. Og spooky musik. Jeg kan huske første gang det skete, jeg fik et enormt chok. Jeg ser, hvad den her ukendte art heroppe er. Det ligner lidt en pyramide derovre til venstre. Ja. Oh, sorry, så kunne høre over i bang. Åh, det er den grimme ting der. Oh my god. Se, hvad skal vi gøre ved dig? Hvor stærk er den, hvis du spørger? Den er slet ikke stærk. Så bare dræb den. Nu skal vi lige lidt længere væk. Så kan jeg gøre det der. Åh god, vil vi slås i flok? 1-3, 1-3, 1-3, 1-3. Vi klikker bare på alle tasterne. Sådan der. Dig der. Det bliver overhovedet skadet. Hvorfor slår jeg ikke sådan der? Wow, vi fik lige større hjerne. Jeg blev lige pludselig en hel del klogere. Nå, for gangens skyld er der ikke nogen, der har sex i baggrunden, altså. Nå, her, nu er der bare en, der står på det. Ja, sådan. Mindsten satte ved at dø. Ja, står bare sådan. Det er fordi, når dummeren også jo, altså.
Se, det der, det er en alfa, den skal vi sgu da lige have ned med nakken. Ja, yeah, that's right, bitch. Come happy, bra. Og Sven er død. Nu! Det skal I betale for. Benny. Det bliver lige 9,99, tak. Sådan en ven er nemlig ikke billig. Sådan en ven er ikke billig, bare så du ved det. Han kan sætte ud, så du betaler mig for at være din ven. Ja, det gør du faktisk. Øj, kan du lige lade være med det der? Øj, for det er også okay, vi vil dø. Ah, shit. Stop ihjel, søn. Stop ihjel. Spis. Det var tæt på det der. Spis, ferie du ikke ved hjemmefra. Lige samle den pind der op. Nå ja, den er så sjov. Det er sjovt at kaste med, hvad er det? De der søkryster... Ikke den vej. Ja, vi skal have nogen med på vores hold, og vi kan jo charmere vores eget hold, jo. Nej, vi skal ikke have på vores eget hold. Okay, men jeg smider altså lige en pind ind i fjeldsbarn der. Ja! Ah, forbi. Vi prøver lige igen. Okay, så tag en fra holdet, og så... Hey, du der. Hey. Jeg kan godt lide den banner. Lad os tage ham der så. Lad os tage ham med på hold, og så hvad er det? Så snupper vi en anden art. Så charmerer vi en anden art. Ja, det pærer det der. Ja, den tager vi med. Nej, den er overhovedet ikke stærk. Nej, men den begyndelse, den er sjov. Det der kan jeg ikke gøre. Nej, vi synger. Det hjælper ikke engang. Lad være med at forsøge igen. Okay, den kan ikke andet det der. Ups. Nå, der er en anden art hernede, kan jeg se. Så lad os se, gå derned. Der er et stort skelet. Nå, det er bare derovre. Den er stærk. Hey, vil I ikke være venner? Hey, kan I da lige lade være med angreb? Den tilkaldte hjælp. Den er klogen, vi troede. Vi er nødt til at have venner med. Vi er nødt til at finde nogle andre. Den var klogen, jeg troede. Ej, kan I sgu da lige lade være med at angribe? Kom med. Wow, Garfield. Alfa er nogenlunde Garfield. Nå. Ja, det er tæt på Garfield. Kras som øre. Lad os komme væk herfra. Yeah. Det kan godt være det. Det er i hvert fald mig, der har bygget den, så meget kan jeg sige. Puttet alt muligt overpower ting ind i den. Jeg tilkalder lige lidt hjælp. Det kan være, det kan hjælpe. Hvad delen er det der? Hvor er den egentlig sød? Hej. Kan vi ikke være venner? Kan vi ikke alle sammen bare være venner? Det synes jeg også. Det hjælper en hel del. Hey, kan I lige holde op med at slås derovre, altså? Hold op med at slås, sagde jeg. Søg. Jeg gider jo ikke, fordi I er ved at slås, jo. Nu stopper I kraftedeme. Hey. Okay. Og der derovre. Kom nu her. Det er bare som om, der siger, nej, skal vi være venner med mig? Ja. Nej, kom her. Ja, vi vil ikke. I skal. Elsk mig. Hey, dig. Godt, vi mangler bare, der er derovre. Kom med mig. YOLO. Sådan der. Endelig. Vi har fået en ny fod. Ja, lad os så prøve at få den med på Ja. Alfaen på holdet. Det er også alfaen.
Sådan der, så har vi flyvende øje med på holdet.